Det er Peter, du kan få en lidt fokus. Jeg tror ikke, du skal være bange for, at det er til den her lille. Nå, hvad gør han så der? Fordi jeg tænker også, at det skal være lige det store, der er også bange fest. Det er så svært bare fyldt for meget. Hvad gør han? Hvad gør han, Thijs? Hvad gør han? Nå, ja, selvfølgelig, det er sådan at lave de der... Ja, det er baggrunden, han har i gang. Sådan at lave de der og køre med der. Det er ligesom, man gør med, kan gøre med køkkenrulle. Oh. Hey! Wow! Oh my god, og så bruger han sådan en dåse som måde. Ja, ja. Åh, det kræver bare mange viser, det der. Men sådan, det han laver nu. I lille. Nej, så kommer munden op over. En stor munden. Åh, det der gas der, det var også for sundt længe. Hva? Det er godt, han har den der maske der, for det der gas, det er ikke sundt i længden. Nej, på ingen måde. Ellers så ville han nok ikke være så god til det. Ja, men nok nej. Jeg vil næsten tro, at have et vandfald med. Jeg synes, du er ret god til at gætte. Åh, oh, de der stjerner, der er jo han lavede dem. Ja. De der stjerner, det er jo bare sådan noget, han skulle på. Ja, det skulle jo den bliver samtidig som den der over, bare lidt anderledes. Det der kan man også gøre i penge. Ja, se, se. Åh, oh, åh! Oh. Så kommer stjernerne. Nice. Det går alligevel også hurtigt, ikke? Ja, det er altid noget. Ja? Hvis han sælger nogen, så er det en god time. Det er ikke super lang tid, det er jo sådan et. Nej, men det er en god time, han får til, hvor mange... Han sikkert sælger, han får til, hvor lang tid han sidder. Tror du det? Hvorfor er det? Jeg tænker nok flere, han kan få indtryk af, hvor det er. Sådan er det jo med et gadekunst. Er det så sat, eller? Oi. Det er det. Og det er så det her nede, tror jeg. Der er ikke nogen, der vil købe det. Vi vil bare kigge på det.